Please defuse. Nej. Okay. Nej. Hvad så allesammen, og velkommen til denne her video. I dag skal vi altså simpelthen spille et helt nyt spil, der hedder Bodycam. Lige nu kan man købe det inde på Steam, og der er mange folk, der laver videoer med det, hvor de siger, at det her det skulle være en af de mest realistiske spil. Så det skal vi så prøve i dag, og I kan allerede se, jeg er inde i sådan en practice range. Og så kommer der allerede nogen ind. Okay, jeg ved ikke, hvad det er. Ja, okay, så jeg tænker bare, at vi hopper in-game nu, gutter. Vi hopper in-game nu. Okay, så vi er ind. Holy, okay, der er lidt skud her. Og by the way, skuddene i det her spil, de er altså rimelig høje, fordi det skulle ligesom være realistisk, så soundsene kan være rimelig høje. Men jeg tror, det er lidt ligesom CS med, at der er nogle defenders, og så nogle cops, der skal sådan defuse en bombe. Den står der også oppe i toppen. Og alle har de samme ting. Jeg ved ikke lige. Holy. Hvad er der? Hvad sker der? Movementet, det er lidt irriterende, synes jeg, i det her spil. Det. Jeg tror, der er en dernede. En nede. Ja, han er død. Han er død. Jeg sender til. Er de der droner med mig, eller hvad? Kom ind på, hvem der er. Hvor vi blander bomben, gutter. Nice. Gutter, hvor fanden er jeg henne? Defuse. Nice. Okay, top for lige. Vi vandt. Jeg vandt. Jeg fik 2 kills. Og så fik jeg et eller andet. Ja. Er det rating, eller hvad? Ja. Okay, så man spiller til at få 10 runder, kan jeg se. Okay, så vi er kommet ind i et nyt map, gutter. Og det her, det skulle vist være det, hvor der er sådan en bedst kval. Som I kan se, det her, det ser altså rimelig realistisk ud. Det gør det faktisk. Det bliver skudt på. Det er helt mørkt. Det kommer fra den anden side, eller hvad? Vi har vundet. Easy. Hvorfor kommer jeg ikke herover? Jamen, er du sikker? Nej, jeg skal defuse. Tror jeg ikke, fordi vi spawner ikke på bomben. Jeg tror, vi har bomben, har vi ikke? Vi har lige plantet den. Jeg blev skudt. Oh my god. Er der flere? Hvorfor har vi tabt runden? Hvorfor står der round lost? Nej, vent. Nej, I vent. Hvad fanden? Kaste nade ned. Oh my god, jeg blev stunnet flash eller et eller andet. Bumpet. Stunnet flash. Jeg fik 2 kills der, åbenbart. Det er farligt at bruge flashlight. Ja. Men det er også en. Jeg fik en. Jeg fik en. Hvor er I henne? Guys, we got this. Nej, jeg nåede at få en til. Jeg ved ikke. Jeg fik også en der. Ej. God idé. En død. Det var det. Var det dig? Ja, bro. Lad være med det der flash. Var det mig? Der er ikke nogen tilbage. Har du fused den? Please defuse. Nah. Okay. Nice, you nice. Nej, altså jeg tror, han defuser. Fuck, det er smart. Død. En død. One dead. Oh my god. To døde. Oh my god.
mig, der skyder efter. Det er mig, der skyder efter. Tag den nade. Oh my god. Tag den nade der. Oh. What? What? Fed. Nej, du fik mig. Du fik mig. Jeg sad inde i et vindue, ikke også? Ja. Yeah. Nej, så kommer han frem. Shadowsene, de er altså også rimelig realistiske. Mm, det er ret godt. Sådan nogle flashlight og alt muligt. Oh my god. Det... Ved du hvad? Diffuse? Er I dernede? Hvordan lå mit hold, dem kom dernede, altså? Ja, jeg diffuser dem. Sådan okay, der... Okay, der står 9 nu. Kan man egentlig godt se laser? Altså, hvis jeg zoomer lige nu, kan du se min laser, rigtigt? Det tror jeg ikke. Du. Nej, du. I vand, tror jeg. Nej, damn. Diffuse den. Han diffuser. Han kan ikke finde noget af diffusen. Nej. Hvad laver han? Nej. Okay. Nej. Jeg fik 13 kills. Okay, så jeg er nu inde i en deathmatch, og det er et nyt map. Oh my god. Ej, det er Nordicon der. Okay, jeg fik ham. Det var de bare one-shot, eller hvad? Er det en person, der er? Okay, jeg døde der. 3 kills. Ja, det er fint nok. Altså, tag jer derude og se med. I må indrømme, det her det er altså rimelig god kval. Lyden er også meget realistisk, og lyset er meget realistisk. Og alt er faktisk rimelig godt. Det eneste, jeg ikke er sådan en kæmpe fan af, det er sådan movement. Fordi hvis jeg bevæger mig, for eksempel, når jeg bevæger mig og drejer til højre, kan I se min gun, den sådan, det er jo ikke fordi, at hele min skærm bevæger sig. Det er sådan, gunnen bevæger sig før ens aim, kan man sige. Oh my god. Oh my god, jeg er ham. Han over mig. Dø med dig. Reload. Også, det er også rimelig realistisk, når man reload. Oh my god, der er en. Men skriv lige ned i kommentaren, har I egentlig prøvet det at spille? Har I købt det på Steam? Hvad synes I om det? Jeg har hørt, at der kommer også et nyt spil ud snart. Eller ikke snart, men der kommer et nyt spil i fremtiden. Hvor at... hvad var det nu, jeg skulle sige? At det er sådan mere realistisk spil. Det er endnu mere realistisk spil. Det er sådan en kopi af noget, der hedder Unrecorded, mener jeg vist. I kan søge det op. Det ligner virkelig meget det her, men ud fra de der trailers, der synes jeg faktisk, det ser endnu bedre ud end det her. Ej, jeg har 9 kills. Jeg ruller folk lige nu. Dø. Nej, der. Nej. 10 kills. Det er lidt svært at holde øje med, om man får kills. Fordi der ligesom ikke er sådan, sådan en pop-up, der er sådan, siger, at man har fået kill. Okay, der er faktisk nogle guns, der er rimelig fede. Der. Jeg synes, det er svært at se folk. Dø. 17 kills. Ej, så døde jeg der. Det er rimelig svært at aim. Hvis I køber det spil, som der bare du ikke er reklame, så ved jeg godt, hvad jeg mener, når jeg siger, det sådan er svært at aim. Så det er ikke ligesom et normalt spil, som for eksempel CS. Der. Død. Der er normalt. Kan man godt skyde igennem. Død. Ej. Ingen skal kældes. Jeg skal være topfragger, det skal jeg. Det er modet. Jeg ved ikke, hvornår det er over, faktisk. Der er en der. Næsten topfrækker. Nej. Død. Hvor er der rundt der? Der. Død. Nej, jeg skal reload. Død.
Fed. Oh my god, det tror jeg ikke. Der. Nej. Fed. Der. Fed. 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 Nej, jeg har ikke flere skud. Jeg topfrækker nu. Jeg nåede topfræk. Det var målet. Lækkert, lækkert, lækkert. Og jeg fik rimelig meget af det der rating. Jeg ved ikke, om det er godt, det her. Jeg kender ikke helt til ranksystemet. Nå, men jeg tænker, det var faktisk alt for denne her video. Skriv lige ned i kommentaren, hvad I synes om det her nye, realistiske bodycam-spil. Hvad synes I om det? Har I købt det? Og hvad er jeres erfaringer med det her spil? Like den her video, hvis du gerne vil se flere af de her slags bodycam-videoer. Og selvfølgelig husk at subscribe, hvis I allerede har gjort det. Og så tænker jeg altså ellers bare, at vi ses i den næste video.